Ja. Ja. Sådan. Så er det ved at være blevet rigtig vinter, og nok inde i den sæson, hvor de fleste lystfiskere har sværest ved at fange fisk. Jeg har selv omlagt mit fiskeri her en hel del til vinterperioden, og jeg vil gerne dele mine tips til, hvad jeg gør for selv at fange flere fisk, end jeg måske gjorde tidligere. Derfor har jeg lavet en lille top 9-liste, som jeg deler med jer her. Hvis jeg har nogle kommentarer eller idéer, jamen, så skriv dem ned i feltet, og så del dem med os andre. Mit første fif, det er i virkeligheden måske det vigtigste, og nok også det kedeligste for mange. Og det er fordi, det er tilbage til skolebænken, for det handler om biologi. De fleste havørrer, de er jo oppe og gyde i åerne om vinteren, og derfor så er der bare ikke særlig mange fisk tilbage på kysten, udover de små grønlændere, dem der ikke er kønsmodne endnu, og så de store overspringere. Havørren, den er vekselvarm, og det betyder, at den har samme temperaturen som vandet omkring sig. Så hvis vandet er 7 grader, som det er her i dag, så betyder det ikke særlig meget for havørren. Så har den det fint. Men når vandtemperaturen nærmer sig 1-2 grader, så har havørren faktisk svært ved at overleve. Så derfor så kan man faktisk ikke rigtig fange havørren, når det bliver rigtig koldt. Så brug lidt tid til at lære mere om biologien. Det er mit hint. Mit næste fif, det handler om at bevæge sig. Man skal simpelthen have noget gang i benene her i vinterfiskeriet. Der er færre fisk at fange, så man skal gå længere mellem de gode steder. Til gengæld så finder havørrene ofte sammen i stimer, og de jager i flok, fordi der er mindre fødeemner. Så man skal bare regne med, at man skal bevæge sig mere. Det er jo også sundt for kondien. Så er der den med nulturene, og den kommer vi ikke udenom. Der er bare flere nulture her om vinteren, og det er sådan set ok. Så kan man udforske området og finde nogle nye pladser, som jeg gør her i dag. Næste fif, eller min næste erfaring, handler om at planlægge turen rigtig godt. Det handler om havtemperatur, saltindhold og vindforhold, når man er på tur. De ting er bare ekstra vigtige om vinteren. Når vandtemperaturen falder, så falder havørren stofskifte, og så spiser og de jager betydeligt mindre. Så hvis man kan finde vand, der er 4 grader varmt, så er det meget bedre end 3 grader. Og generelt vil jeg slet ikke fiske for vandtemperaturen under 3 grader, for der er bare ikke særlig mange fisk at fange. Hvis vandtemperaturen er over 5 grader, så betyder saltindholdet i virkeligheden ikke særlig meget, og derfor så kan vi også ignorere det meste af året. Men med faldende vandtemperatur, så søger havørrene mod steder med lavere saltindhold. Og det er især de lukkede fjordområder, hvor vand og vandløb gør vandet mere fersk. Så er der selvfølgelig vindforholdene, og nu kan vi se, at det er blæst op her i dag, og det er faktisk rigtig godt. Men det er en god idé at tjekke vindforholdene både på dagen og i dagene op til turen, fordi hvis der er flere dage med pålandsvinden, så betyder det, at man kommer til at fiske i det her kakaofarvede vand med potentielt meget ålegræs. Så sigt gerne efter en pålandsvind på omkring 3+, ligesom den er her i dag. Og hvis vindstyrken kommer op på, jeg vil sige, over 10 sekundmeter, så plejer jeg gerne at blive hjemme i sofaen. Øj, en moppedreng. Ja. Ja. Så er der overspringerne, og det er jo dem, vi virkelig går efter her om vinteren. En overspringer, det er en havørred, der har været op at gyde tidligere, men af forskellige årsager ikke gør det i år for eksempel. Det kan være en fisk, som var op at gyde sidste år og var for eksempel 7 kilo, da den svømmede op i åen. Men efter et helt år i åen, så er den udsultet, den er afmattet, og den kommer tilbage i havet som nedfaldsfisk og vejer måske kun 4 kilo. Så kan den simpelthen ikke nå at få vogt føde og vægt på til den nye sæson, og så bliver den i havet, og så kan den vokse rigtig stor.
De største havørreder, de opholder sig normalt ude på dybere vand, men de kommer ind på raids, og man kan godt fange dem helt inde på kysten, når timingen er helt rigtig. Det er, hvad man kan kalde sidefishing, det her. Den er cirka 50 cm. Den er fantastisk. Og man kan se, hvor jeg står nede i vand. Og det er det, den er fanget i. Hold da op. Hej, kammerat. En af de ting, der virkelig har skabt en succes for mig i vinterfiskeriet, det er helt klart at fiske helt inde i Inderfjorden og på virkelig lavt vand. Det meste af mit fiskeri om vinteren, det foregår på vand, der er mellem 10 og 40 cm dybt. I Inderfjorden bliver vandet opvarmet meget hurtigere, end det gør ude i det åbne hav, når solen skinner, og der er mange flere fødeemner at komme efter. Derfor så er det en meget stor anbefaling herfra at virkelig fokusere på det helt lave vand, og lade være med at gå ud i vandet, før man har kastet det, hvor man skal hen. Så er der de solrige dage, og det kan man jo godt bruge på en dag som i dag. Når det bliver rigtig koldt, så er de solrige dage absolut mit yndlingstidspunkt at fiske på. Og især midt på dagen, når solen står højst. Og det er selvfølgelig fordi, at solen får temperaturen til at stige i vandet. Og vælger man en fiskeplads, hvor bunden er mørk og med store sten, så går opvarmningen af vandet hurtigere, fordi bunden holder på varmen. Så solrige dage midt på dagen, der kan man virkelig fange blankfisk helt ind under kysten. Om vinteren fisker jeg generelt med mange flere spinstops, end jeg gør resten af året. Der skal virkelig spændes langsommere, for fiskene de har mindre energi, og jeg vil samtidig anbefale at benytte arven, der har en god rotation i vandet og kan fiskes langsomt, uden at de falder helt ned til bunden. Rotationen den er super vigtig, fordi ved spinstop så falder blinket ligesom ud til siden, og det er det, som fiskene hugger på. Og der var der altså ordentligt hug lige der. Hold da op. Jeg ved, at der er mange, der anbefaler at bruge sådan nogle krasse, stærke farver om vinteren. Det har jeg ikke stor erfaring med virker. Til gengæld så kan jeg garantere, at hvid, lyserød og gul, den blanding her, den fanger bare rigtig mange fisk om vinteren. Så det er min anbefaling til farver. Jeg anbefaler også at fiske med ophænger og flue, hvis ikke blinket kan noget for sig selv, ligesom jeg har en lille kobberbassen her. Og fiske med ophænger og flue har den fordel, at i spinstop, så spreder fluen sig ligesom ud i vandet og stopper, og det ser super levende ud, inden man haler videre. Eller også bare bombarde med flue direkte. Mit sidste tip her til vinterfiskeriet, det er at sætte farten ned og holde øje med det kystnære vand, ligesom hvor jeg står her. Det er her havørrederne er om vinteren. Det kan godt være, at de store de er længere ude, men de kommer ind på raids her i det her område på meget lavt vand, 30 cm cirka. Det er her, de er. Så sæt farten ned, når du går i vandet. Sæt farten ned, når du spænder ind. Og prøv at fiske helt kystnært på det rigtig lave vand. Varier indspændingen, fisk kreativt, gør arven levende. Så skal havørnen nok være der. Ja. Ja. Sådan. Yes! Ej, den er fin.
Nu skulle jeg have været ude og se, om jeg kunne fange min egen overspringer, men der ligger faktisk en sæl og spiser lige ude i vandet her bag mig, så det kunne være, at jeg skal vente lidt.